Jamen, goddag og velkommen til Underworld Invasion. Vi spiller et venskabeligt spil D&D, der er baseret på den kendte verden af Dragon Age. Hvis I ikke kender det, så er det et computer- og platformspil, som fungerer i et meget fantasy-agtigt verden. Det med terninger, det er ikke lige noget, jeg skal gå så højt op i med de der tal der. De er lidt mere flydende ved mig. Nogle gange kan en terning på skade 4 godt slå ihjel, selvom monster måske har 7 liv tilbage. Det er ikke lige det vigtigste for mig. Det vigtigste er, at vi har det sjovt, og at mine medspillere hygger sig. Men velkommen til. Så mit navn er Leise, og ret meget andet er jeg ikke sikker på. Det sidste jeg kan huske, var, at jeg var til et møde. Og efterfølgende så vågnede jeg op med et grønt mærke på min hånd. Jeg er samme farve som det grønne rift i himlen, og folk de beskylder lidt mig for at have lukket dæmoner ind i verdenen eller sådan noget. Hvilket jeg selvfølgelig ikke kan huske noget om, så det kan være både sandt og løgn. Hvad ved jeg? Hej, mit navn er Liliana. Jeg er vokset op som en adoptiv datter af en nobel familie og er sidenhen blevet medlem af Thieves Guild, hvor jeg så mødte min allerbedste ven, Dimple, som jeg har hunget ud med i mange år, indtil jeg blev taget i tyveri og blev sat på opdrættelseskursus hos The Enchantry, hvor jeg tjente under nogle guder. Indtil at The Inquisition, de hyrede mig som deres spymaster, hvor jeg derefter har arbejdet i lang tid. Jeg har stadigvæk nogle af mine noble traits tilbage, og kan godt lide at være en lille smule fin i det en gang imellem, men jeg ligger også i den lumske del af tingene, hvor jeg kan gøre alt for, at min mission bliver gennemført. Ah, kroen. Her kan man altid hygge sig og få sig lidt underholdning. Nå ja, for pokker. Jeg skal jo introducere mig selv. Navnet er Dimple. Helt præcis Dimple Timber Stumpledock. Ja, det er noget af en mundfuld, ikke sandt? Min familie er meget stor. Hvilket er grunden til, at mit navn er så langt? Det går jo ikke, min fætter bliver forvekslet med mig, vel? Nej, det gør det ikke. Ja, jeg er opvokset i en stor skov iblandt min familie. Men en dag, der blev det kedeligt. Så derfor rejste jeg ud i den store hvide verden. Og det var netop her, at jeg stødte på Liliana. Og senere hen, så de andre også. Men nu må I have mig undskyldt. For festen er nemlig ved at komme i gang. Hygge hejsa! Finder Dimple noget? Jamen altså, Dimple han søger i det bunke med lig. Og så finder han 13 fulde sæt tøj i mere eller mindre god stand, dog med flod på alle stykker. Hvordan skal jeg bruge det til? Det skal jeg ikke. Er det i min størrelse overhovedet? Noget af det. Der er også børn i bunken. Ja, okay. Det er skist. Ha, hvor sjovt. Derudover er der 83 kormønter. 22 sølv og 3 guld. Det var han, der blev vundet. Som der kan blive fordelt som i en stund. Det vil jeg slet ikke blande mig i. Nå, finder du noget interessant, Dimple? Måske. Der har noget tøj, du kan få. Der er lidt blod på det, men ja. Kunne jeg friste med det? Nej, nå. Jeg smiler sygt til dig. Kan vi sige en demo? Slå. Ja, det er jo det. Det er sensmodigt. Yep. Hvad er egentlig det modsatte af det? Hvad? Okay. Det modsatte er sensmodigt bluff. For, ja, det må være bluff, ja. Åh, I vil lige, mand. Fuck dig. Ja.
så fjerner jeg Jaspers mulighed for at sige dig igen. Nej! Åh! Er det skidt? Okay, det bliver lige til at slå en bluff. Nu skal jeg lige finde mit character. Det er det forkerte character sheet, det her. Damn, hvor er det? Hvor vidste du? Hallo? Hvorfor går du derinde? Det er jo egentlig godt, at du har fået til at finde ud af det. Hvorfor lige? Så skulle I ikke vende på, hvad jeg skal. Ja, så er det det. Hvad er det nu, jeg hedder? Hvad er det nu, min kode er? Simpel. Ja, men det er blevet mit kodeord. Ja, det er blevet kode. Tror det er det her. Jeg er ikke sikker. Mugprotein. Eller så skal jeg ind og søge. Hvis det var det. Skal vi nu vente på dig igen? Ja. Skulle måske have gjort alt det her klar. Ingen sted og sådan noget. Ja. Eller i mindre sat den til at gemme koden. Ja, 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 synes jeg. Altså, min er nok også udgang med. Nå, mens vi venter for dæmpel, hvad laver du selv? Ikke rigtig noget. Okay. Jeg synes, du selv laver det. Nej, ja. Solas eller Lilja? Nej, altså, eller Solas, prøv lige at hilse til selv, fordi han har rent skadet efter du, det var, ja. Ene slag, du fik ind. Ja. Skadet, men det var fantastisk. Men skal jeg bare trykke segment, eller hvad? Hvad? Jeg skal mærke det. Nå, Solas, hvordan har du det så? Ja, nej, det virkede. Nej, okay. Solas, hvordan har du det? Du er Solas lige nu. Nå! Synes du, du har den skarpe? Kom, han er over. Det gør sgu lidt ondt. Bare lidt. Jeg vil. Ja. Og jeg vil gerne hele mig selv. Mm. Jeg vil gerne gøre opmærksom på, at han har nogle dybe bidemærker i halsen. Det gør lidt ondt. Bare lidt. Du burde forbinde det der. Kigger på dig sådan, er du fucking dig? Du burde forbinde det der. Ja, virkelig. Der er 7 HP tilbage. Ja, hvad gør han for at kunne hele sig med det der magiske shit? Det der virker jo tydeligvis ikke. Okay, og det kan jeg prøve at slå for ham. Det var det, jeg gjorde sidste gang for ham. Kan du bare slå for ham? Jo, vi prøver. Og du må gerne også slå, altså. Jeg kan bare lige have den til at lukke. En eller anden grund, så er jeg ikke glad for at skulle lukke på ham. Jeg har selvfølgelig Solas som en dæk, fordi han løg over for mig. Men du kan ikke lide ham, nej. Nej. Nå, prøv at lade. Nu kan jeg ikke vide den kode. Jeg plejer ikke at bruge sådan en kode. Jeg plejer at bruge... Vi har altid de der 2-3 koder, vi bruger til alt. Ja, ja, totalt. Det er trist. Det er trist, ja. Ja! Oh. Ja! Ja, en af dem. Så skal jeg bare lige ind på. Okay, healing for 5 HP. Okay, så han får 5. Så er han game. Og så skal I på jer, der går ind. Og den der. Okay. Og hvordan sker det så med hans hals-shit? De lukker sig en lille smule sammen. Der kommer stadig en lille smule blod, men det ser ikke længere så alvorligt ud. Godt så. Nogen, der har nogle forbindinger? Nej. Det er der faktisk ikke nogen af jer, der har. Han har en masse blodet stof. Ja. Vi kan da rive noget af stoffet i stykker. Og ja, skal vi ikke rive stof i stykker, så lige binde noget blodigt stof rundt om halsen på dig? Ja. Det lyder meget sundt. Nej, det tror jeg. Det skal jeg holde så vildt muligt prøve at finde noget blod, der indeholder AIDS og sådan noget. Ja, ja. Så prøv at bruge det lige om 5 sekunder. Gør bare sundt, hvad jeg Jamen det er jo klart, man kan ikke gøre det, hvis der ikke er AIDS på. Og pest og kolera. Ja, ja. Ja. Hvis der ikke er mere her, skulle vi så bevæge os videre mod den store rift. Nå ja, skal jeg lige lave det der bluff for at sikre mig? Ja. Hvad fanden er det? Du skal lave bluff check for at se, om de andre ved, hvad du har. Den er der. Jeg skal eddermame og rulle dårligt for. Nej, det var... Du skal bare rulle over 7. Ja, ja. Det gør jeg sikkert også. 8. Sandsynligvis. I ved... nej, hold med. Den er rød. Det er natural fail. I ved præcis, at han lyver. Der er ingen tvivl. Vimpel, har vi ikke snakket om det her før? Du lyver ikke over for mig, jeg lyver ikke over for dig. Gentag efter mig. Jeg må ikke lyve.
Jeg deler det op i, jeg tror, jeg vil dele det op i lige store stykker, så vil jeg give det til hele kuglen. Jeg er ikke så god for min tid, så jeg ikke gider regne det ud for dem. Fuck, hvor meget mange penge er det der? Det var 83 kår, 22 sølv okay. Og 3. Okay, lad os starte med de 83 kår. Jeg skal lige finde, hvor er mine... Hvor er de skal skrives du hen? Får ansvaret for at regne ud nu. Jeg er ligeglad. Hvor er de skal skrives ind henne? Ah. Er det ikke er under det equipment? Nu tænker jeg, at jeg skal penge ind der. Nå, der. Okay, hvor mange kår var det? 83. 83 delt med 4. Det giver omkring... Ja. 12. Og så kan jeg jo vælge at runde ned, fordi han løg. vi kan i hvert fald få 13 hver. Så ligger der 3 oven i, så vi kan rent faktisk få 14 lige præcis. Hvor ligger vi den her? Inventory. Equipment. Equipment ned i bunden. Helt ned i bunden. Hvor mange sølv? 22. Jeg skal nok få til at få equipment. Ja. 14 hver. Også. Der får 5 hver, så 2 i rest. 5 hver, 2 i rest. Hvem tager ikke 2? Gør jeg. Du får en af dem. Det får jeg en anden. Ja. Og så er der 3 guld. En til mig, en til dig, en til Solas. Fuck shit. Fuck Solas. Jeg tager en. Det er ondt. Jeg tager en. Jeg siger ikke noget til det. Nej, Solas ved ingenting. Solas ved ingenting. Han har ikke lavet noget bluff-check. Også det fordi at jeg fandt ud af nogle informationer om ham. Det er sådan min payment for at finde ud af, at han løg tidligere. Yeah. Som I derude nok ikke ved noget om, fordi I så det ikke der. Nå, den filmer. Ja, okay. Hej. Ja. Hey. ja. Jamen, I fortsætter hen ad vejen, siger I. Vi fortsætter hen ad vejen. Det gør I. Jeg er shit, nemt med. Så kommer igen. Hej. Du var her. Ja. Det er mørkt. Ja, det måske. Øverst højre. Der. Så jeg skal skune den ud. Hvor er jeg henne? Det virker bekendt det her. Jeg tror ikke, det er format før. Du har set mappet, men du har ikke set, hvor det står på mappen. Ja, det ved jeg. Det er fordi, hun skulle være lige hjælpe med at teste, om det virker eller sådan noget. Den løber godt nok i den. Du kan se mig selv. Der. Det er højre. Ja. Har I alle sammen fundet området? Ja. I kan altså se det her. Er det mørkt, eller hvad, sådan vi kun kan se så kort? Ja. Okay. Så vi kommer til en meget, meget, meget flot have. Ej, fuck, jeg glemte sgu da at sætte eksplit til, så jeg kunne optage skærmen. Ups. Fuck, det gør du noget nu så. Ja. Det er bare lidt problemer. Det gør jeg lidt. Nå. Så kan vi bare så kommer jeg. Lad dem se derfra. Jeg kan styre dig, men jeg styrer dig bare på mig. Hvad? Kan du ikke se, kan du ikke se ham? Ja. Nej, han er jo character bound. Han er jo på hans figur. Helvedes side er det ikke, så fuck it, jeg spiller bare det. Kan vi genkende området? I har... du og nu har set området før. Jeg har set området før. Mm-hmm. Er det? Og så opgaven. Mm-hmm. Jeg er stadig amnesia. Nej, ikke okay. Så meget alligevel. Kun okay. Hvilken vej er den letteste til... Så meget kan du ikke huske, men du kan huske, du har været her. Jeg kan huske, jeg har været her. Jeg siger, at vi går nedad. Nå, jamen så lad os gøre det. Dimple, skavler du foran? Yes. Hvor er det, ikke? Jeg er i mørket. Yeah. Really very. Ja, det var godt, det er mørket. Yeah. Kan du huske, hvad der næsten skete sidste gang? Ja, selvfølgelig. Skræmmende. Er det et hus, eller er det bare en mur, vi kan se på vores venstre? Det er et hus. Det er et hus? Med have. Med have, okay. Sandstrand. Hvordan har det så lang tid om at åbne eksplit? Det er lidt skuffet. Jeg er skuffet. Solasen ligger og sover. Han blev en vestløs. For kamp. Sikkert fordi han fejlede i sin magi. Mm-hmm. Han sidder og læser sin bog. Det er meget vigtigt bog. Han har sikkert en magibog med sig. Den burde jeg egentlig også læse lidt i på et eller andet tidspunkt. Lidt. Hvad står der i den? Nå, vand hernede. Ja. Hvad er det, der betaler ikke op i bjerge eller sådan noget?
Jo. Forkert vej, tror jeg. Muligvis. Vi får ud. Det er venstre. Det er blot ud af den. Nej, svømtjek. Åh, pis. Damn! Det ved jeg ikke, jeg svømte. Så drukker jeg. Det er der faktisk en mulighed for jer. Ja. Ja, i det mindste, så var jeg ikke så langt ude, sådan så. Nej. Vi har jo været ved at gøre et scenarie før. Og så kom den, der prøvede at redde mig, var så også ved at bruge den. Ja. Grimsen faldt på et tidspunkt ud i vandet med fuld rustning på. Oh. Der var rimelig syg penalty på der. Okay, jeg svømmer. Virkelig. 21. Svømcheck, natural 20. Seriøst? Jeg ved ikke, hvad jeg er. Hvad fanden? Hvordan ser husfacaden ud? Husfacaden er, hvad det hedder, lavet af træ med nogle relativt almindelige planker, bare brædder der sådan op sådan. Er det nælt? Nej, det er, det er bare rå træ. Ser det ud til at være ved at rådne, eller det er fint? Nej, det er fint velholdt. Som... Ja. Jeg vil være med at bryde ind, bare bank på. For hvad står der noget navnskilt på det? Der er ingen navnskilt her. For... Bang, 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 bang. Der går et øjeblik, så bliver døren lukket op, og ham er der foran dig. Get off my lawn, you motherfuckers! Jeg kan absolut ikke se, hvordan den ser ud. Han... Kan du slæse det? Det ligner en dværg. Han ligner noget fra Skyrim. Ja. Inception. Kan jeg lave insight-check for at finde ud af, hvordan den ser ud? Skal lige da processen tjekke. Hvem var det? Sagde du. Okay, kan jeg bare se det så? Ja, ja, det er okay, hvordan ser han ud? Han hvad det der, en stor, robust mand med mørkt fuldskæg. De er et kamera! Så kan vi filme med de kamera! Yeah! Det er sådan i tilfælde af min, der går død eller andet, så har vi lige Kasper som backup. Mm. Det sætter vi først op. For at være ærlig, jeg ved faktisk ikke, om den der lige pludselig kan gå ud, bare sådan... Nu ser vel en eller anden ud. Nej, finder vi ud af, det tror jeg ikke. Der har været nogle gange, hvor jeg har optaget, og så er den bare sådan... Fuck you, de lorte kamera, mand! Den tager gang, mand! Åh, oh, jeg er sgu. Så er det stor bred. Ja, og jeg ved lige her, hvor meget han ved også. Hvor blind er du i dag? Er det en tværv, eller er det? Nej, det er en almindelig person. Nå. Du siger 18. Nej, okay. Det er ikke altid 2, det er 20, men det er 14 fylder, som vi det er, ja, altså, det er bare en almindelig person. Omkring 1,80. Han er lige omkring sådan 45 centimeter over skulderen. Har en lille mave på. Og langt hår på lappet i hestehale med et kraftigt fuldskæg. Hvor langt er vi egentlig fra det tidlige område, vi var i? I er omkring 3 timers vandring. Okay. Bare lige høre. Ja. Har han den samme uniform på, som de der folk vi fandt? Nej. Det er, jeg synes bare, han er i civil. Han er i civil. Hej, min gode herre. Jamen, hvad bringer I hesse? I dag ikke herfra omrøjen? Nej, vi leder efter den grønne rift, der åbnede i himlen. Det kender jeg ikke noget til. For nogle dage siden.
kender ikke noget. Kan vi se den herfra? Nej, det er ikke set noget på grund af huset. Ja. Har du set nogle dæmoner her omkring? Ja, vi har haft problemer for noget tid siden med, hvad de med noget zombieværk og noget nekromantik og halløj, men det har vi fået styr på. Dæmpel, fordi du står i vejen, så kan han ikke se. Han gør lige det, han maser sig sådan lige hovedet ind. Sådan i manden der, bare lige for at se, hvem fanden han er, om der står og snakker med. Wait, what? Var det bare ham, vi snakker? Ja, det gør. Vi leder jo sådan set efter den her grønne rift, og vi troede, vi var gået i den rigtige retning. Hvor er vi egentlig henne? Redcliff Village. Men hvad sagde du? Redcliff Village. Den røde klippeby simpelthen. Og I, hvad det er, I husker tydeligt, at I kom fra, hvad det hedder, Redcliff Castle, og I skal få igennem Redcliff Village for at komme over til det bjerg, hvor I var før. Har navnet? Har bjerget et navn? For alle intents and purposes kan vi bare kalde det Redcliff Mountain. Yeah. Du kunne vel ikke pege os i retning af Redcliff Mountain, så? Så skal I over mod nord. Mod nord? Godt så. Ja, roligt. Både fra nord, det er. Jeg takker mange gange for hjælpen. Må du have en god dag? Endelig for en god mand. Eller hvad det nu er. Han kan ikke lade mig. Han kan ikke lade mig. Ej, jeg må finde det. Kan ikke lade mig. Han lukker døren efter. Vi skal måtte ned nu. Vi skal simpelthen op igen. Er I med igen? Jeg er på lift. Wait, what? Det er vejen. Ja. Der er mange muligheder for, at I kan gå der. Altså. Og så skal jeg lige hike det område derhen. Med mindre der er noget vigtigt, du har lyst til at gemme sig, så lad være med at gemme det igen. Ja, okay. Det sparer dig for en god tid. Og det er sådan GM lærer. Hvis der er noget, du vil gemme, så har du allerede gemt det. Hvis der er noget, der virkelig skal gemme, så er det gemt, ja. Nå, præcis. Så skal jeg gå den der vej. Der er en mur, der er der. Død. Jeg gik udenom. Der er en stil. Og over de der skide bede, eller hvad det var. Du skal bruge climb for at gøre det der. Make a jump check. Ja, det synes jeg. Hvis du hopper over bede, skal du faktisk lukke jump check. Hvad kan jeg se sådan skråt til venstre for mig? Er det, hvad er der ikke for de der beholder? Det er, hvad det hedder, bede med planter. Ja, salat og... Der kommer ikke nogen fjender eller længere hen, så vi kan i teorien bare hoppe over. Overhovedet. Eller, du ved, gå sådan flere... Jeg klarer det. Der er ikke som sådan fjender lige nu ligner det bare en civil by. Så vi kan i teorien bare sige, at vi er gået hele vejen udenom, så er det kommet dertil. Hvis jeg for eksempel... Nå, så skulle vi op mod nord? Havde I lavet et jump-check for at komme derop? Jeg lavede lige et jump-check, fordi det fik jeg at vide, at jeg skulle. Ja. Men jeg klarede det også. Jeg siger bare, at jeg kan have fedt det op. Hvor er du? Okay, jeg lavede også et jump-check for at komme op på toppen. Jeg havde ikke set på hvad det var. Sorry. Det ser ud til at være en fin lille landsby. Fuck, det er godt nok røv, det der. Det blev bare for lille, der snublede over kæsten. Hvad fik jeg overhovedet? Jeg fik 9. Det fik 9. Det er nok. Det var for at hoppe over en der bede der, ikke? Ja, det tror jeg. Hvor tror jeg godt, du var. Hvornår på natten er det egentlig? Hvor jeg var? Hvad fanden var jeg? 3 fod et eller andet. Okay. 3-1, tror jeg. Du snubler 1 HP. Yes. Seriøst? Ja. Det er da godt nok godt. Klokken vil være 3 om natten. Det er også derfor, at borgmesteren han virkede en smule forvirret over, at I kom. Åh.
borgmester. Hvor snyder er det? Der er lige en vist. Jo, det står der. Fordi jeg overvejer lige, om vi skal banke på en ny persons dør, og så... Snubler jeg i bedet, eller hvad? Du snubler i bedet, ja. Så jeg er faktisk på bedet lige pisse. Ja. Okay, godt. Jeg anbefaler, at vi lægger os til at sove ud i det der fine skovområde, der er lige ved siden af os. Du gør det her. Mener det, hvor vi fandt ulvene? Nej, lige ved siden af os. Hvor vi er bare inde på, at du ikke gik helt ind på, at der herude på mappen, der er sådan noget. Der er en rød en der. Bare tryk på den. Minus en. Nå, okay. Flot. Bare tryk minus en. Hvor er det her, der er der? Ja. Jeg er ikke nede på en, jo. Nej, jeg er ikke nede på en. Registreret den ikke minus? Nej. Nå, okay. Den der. Jeg siger, vi... Jeg siger, at vi overnatter herude i det her område. Til det bliver morgen. Og du vil ikke foreslå, at vi måske finder et sted overnatte, når de ikke har en krog? Vent på mig! Men medmindre du kender vejen til krogen, eller har lyst til at gå hen og vække den anden pæsen for at finde ud af, hvor den er henne. Sure, hvorfor ikke? Er det et tal? Go ahead. Okay, hvor er den nærmeste hus? Lige op og til venstre fra. Ja, så vi finder lige ud en gang i dag. Okay, jeg skal lige fordi jeg skal åbenbart flytte fra Solas også, men pludselig det kan du ikke selv. Jeg kan ikke rykke ham. Det ved fordi jeg ikke. Fordi du skal ind i hans tokenindstilling og sige, at du må rykke på ham. Det har jeg ikke gjort. Ja, for det er den der åbenbart. Det der er token lort, det er det virkelig for tid. Nej. Det var fra den anden map, ja. Ja. Her er det et nyt token. Godt så. Gå op og bakke på døren. Der går lidt tid, vil jeg sige. Klokken 3 om natten, jeg er ikke overrasket. Hvad vi ikke har opdaget, det er et pandekagehus. Nej, det her hus, det er bygget op på samme måde, men dog lidt ældre af bygningen. Så det er et pandekagehus? Nej, det er ikke et pandekagehus. Okay. Døren bliver flået op. Ja. Undskyld, jeg forstyrrer. Kunne du pege mig i retning af krogen? Han peger ned, og så holder han mod hjørnet der. Ned til venstre eller ned til højre? Ja, ned til venstre. Tusind tak, jeg skal ikke forstyrre mere. Løber bare. Fuck, der shit er mange. Jeg kan bare høre ham bande højt efter jer. Altså, nu har du ikke begge et nabolaget. Var der nogen, der prøver at sove her? Du laver lige et charisma-check engang. Du er dum. Efter du har sagt det, det er der kommer problemet nu. Jeg gemmer mig. Karisma-check, som vi bare er rent karisma eller sådan. Du lover rent karisma. Jeg var sådan på vej væk. Fuck that shit. Oh god. Oh! Shit. Au. Hvad er det nu lavet? Han stormer ud af døren. Hvilket er imponerende af en mand i hans hæder. Hvor gammel er han da? Han, jeg ved ikke, om jeg kan se billedet overhovedet her. Jo, det kan jeg godt. Ja, han er... Han ser ikke glad ud. Han er ikke lige af ypperste fan lige nu. Jeg vælger at prøve at løbe ind og gemme mig i skoven et sted. Ja. Jeg tror også, Dimple er rimelig opsat på at gemme sig. Så jeg tror, jeg render ned i den her røde busk eller træ eller et eller andet sted, og så gemmer jeg mig der. Mm-hmm. Hvad gør Solas, siger du? Hvad Solas gør? Jeg skal nok flytte ham, men... Vi prøver alle sammen at gemme os, eller så prøver jeg at løbe ned til havet. Vi prøver at gemme jer. Ja, vi prøver at gemme os. Solas skal løbe derover til. Ja, vel? High check, så. Og der er ikke noget af den. Og I lover alle sammen lige high check, ja. Holy shit, det her, det går ikke. Jeg ved ikke. Alle mine rulle indtil videre, de har sådan været under 10. Så ved du, hvordan jeg havde det season. jeg er rimelig sikker på, at jeg er kæmpt. I'm such a hiding master. Bortset fra dig. Fucking jeg er fucking sindssyg herovre. Come on, open Solas. Er nu jeg skal lave papirspiver igen og sende dem efter ham? Nej, ikke nu. Fuck you. Har du papir med, du kan vende efter den der bog, du har? Nej. Hey, det er faktisk godt, du siger det. Nu er jeg alligevel ikke hjemme, så kan jeg lige så godt sidde og læse i bogen. Jeg forventer alligevel ikke, at han finder mig. Klokken er 3 om natten. Hvordan kan du se? Jeg kan se mørke, kan jeg? Det er da noget, hun kan. Se mørke, kan jeg?
Lom, kom så står i din skils. Ja. Så det er det. Okay. Jamen, Dimple og Alyssa er sikre. De er ikke opdaget. Hvad med dig? Ja. Vi har til siden lavet, hvad det hedder med Solas og Liliana. Vi har ikke lige været hurtigt nok til at slippe væk. Ellers er området for åbent. Så vi bliver opdaget. Og den her gamle person med langt gråtskæb. Hvad laver I for bulet røvhuller? Prøv at sove fredeligt her i skoven. Get off my lawn! Jeg ville ønske, at jeg havde lyd til det. Det er, at I hører en tordenskrald falder op i himlen. Der kommer ikke lyden ned, men man... Jeg har low light vision, så jeg kan faktisk tænke mig. Jeg vil gerne have. Hvad siger du? Giver du penge skærm, må du være her? Og så er det sådan, jeg beklager min følgesven. Hun er meget, meget retarderet. Snak for dig selv. Hvad helvede, jeg prøver at redde din røv. Persuasion. Ja. Smil og vink, folken. Smil og vink. Jeg kan ikke slå persuasion på, jeg kan kun sådan bestemt. Det er rigtigt, det kan du så. Ikke. Jeg skal nok slå sig persuasion. Gæft, jeg hedder det. Det er ikke et problem. Jeg vil ikke bare fortsætte lige, så jeg stadig får ikke fortsætter. Eller bare ikke gå død. Ej, den er i gang stadigvæk. Den er i gang stadigvæk. Jo, yes. Meget, meget svang, der er tilbage. Solas, han har jo fået. Ej, den er fuld. Persuasion roll. Natural fail. Så han failer på at sige, at han er retarderet. Det betyder, at han er meget klog. Ikke nødvendigvis, men det betyder i hvert fald, at han ikke kommer lav. Fordi det var det, hun prøvede for ham til. Og det gør han ikke. Nej. Jamen, men det kunne umiddelbart se ud, men jeg er nødt til at give en health bar. Hvad mindre selvfølgelig, at de andre vil prøve os. Vil du sige undskyld? Den gamle skider ringer under min værdighed, hvad fanden? Det er bare det, jeg tænker, at du vil sige. Skal vi ikke bare holde skjulet og læse under, så vi det her? Jeg vil slet ikke rumme mig ind i det der. Jeg sidder og læser min bog. Hvad står der forresten i den bog der? Hvad for en bog? Den der bog, jeg fandt tidligere, den der med demonology, eller hvad det var? Demonology? Den stod der står på Draconic. Du kan godt Draconic, ikke? Jo. Hvor er mit sprog, ven? Du har spurgt lidt nedad. Den der. Nej, det var i et eller andet. Hvad var det nu, det var? Du kan Common Gnome Dwarf. Nej, du sagde, det var i Common. Det var i Common. Nå, i Common? Ja. Interessant. Nå, jamen, jeg vil gerne, hvad du forventer læser om, hvad det generelle ting om drager, det er bare sådan noget, drager, der var det med voksen, inden de lever, og deres skæld af magisk. Det var demonology. Nej, så var det stadig for den at sige. Nå, demonology. Ja. Åh, jeg synes, du sagde dragonology. Nej. Demonology. Okay, jeg tænker lige, at jeg får noget. Jeg overvejer et par sætninger, jeg kunne sige. Ja. Enten kan jeg bruge intimidate. Jeg skal bare vide, at jeg skal give ham en helpbar. Tænk dig. Ved du noget mere? Burde du ikke gå stille og roligt tilbage, og så falde i søvn, så vi andre også kan komme til at sove? Det er jo åbenbart
en eller anden forpulet elvertøs, der ser ud til at vække dig. Okay, præcis. Det hørte jeg. Før dig. Hey, det lykkedes. Godt lad. Og så tager jeg hul i dag. Ja. Men det er tidspunkt. Han siger ikke noget til jer, men han mumler meget surt. Det vil sige, jeg rullede 8. Så går han ind igen. Men han så ikke ud, når han var glad for det. Tror du? Det er ikke det, I skal forvente rabatter i hvert fald. Nå, vi kan købe det. Er det en shop? Der er shops alle steder her. Nå. Jeg tror, at det der tøj, vi fandt tidligere, det har jeg ikke taget med. Nej, det er jo. Altså, du har penge, så meget ved det. To penge, så meget. Jeg sagde ikke, at du skulle tage det hele med. Jeg sagde, hvor du fandt. Ja. Eller på den anden side, det kan godt være, at jeg tog noget af det med, fordi så kan det være, hvis vi kommer til byen, så prøver jeg selv at sådan, her, er det ikke noget for dem her? Et noget tøj smurt ind i mit ord. Perfekt! Så der er ikke dog, så er du blød alligevel. Vi kan bruges til teateret. Ja. Men du finder ud af, at der er lige så mange typer af, hvad det hedder, dæmoner, som der er typer af magi og elementer i verden. Yes. Og de er selvfølgelig svage over for modsætningen. Ja. Nå, skulle vi finde den krog? Ja. De kigger frem sådan, er du færdig? Okay. Ej, det var ikke mig, der startede det. Jo, det var. Tæt, vi se. Det var der heller startede det rimelig godt, og de sådan visker sådan, for ikke at vække ham igen. Det var ham, der startede med at råbe op, mens jeg prøvede at lægge mig til at sove. Mhm. Ind i busken. Ja. Har du aldrig nogensinde været på et længere adventure? Det ved jeg ikke. Jeg har Misha, jeg husker det jo nok. For guds skyld, og så find jeg på noget. Hvilken gud? Hvad? Ja, for guds skyld, er hvilken gud? For at den skyld der også. Do some work. Men I ser facaden på en meget stor bygning. Det er hvad det her i... bygget af en stor, tykke, solide, hvad det hedder, det stammer. Bare sat op på hinanden. Næsten 4 meter høj. Kan vi høre noget derindefra? Der er, hvad det hedder, der er stadig liv derinde, ja. Okay. Jeg åbner døren. Jeg tror, vi har fået det for os ro. Okay. Vender sig om og kigger efter sådan, kommer du snart din fucking dag? Goddammit. Er der musik derinde? Der er ingen musik, men der er liv, fest og glade dage. Det er jo den her en indkiver. Nu bliver den ikke. Sådan der. Ham er. Indkiver. Vær hilset, din gode herre. Har du et rum til en køn lady som mig? Jeg ved ikke, hvad jeg har fået min. Og hvis du sover uden for døren, så er det også fint nok med mig. Ja, jo. Nu vil jeg ikke lide det her, men Nej, tak. Gerne så et fint alenerum, jeg kan få lov at låse. Så må du få med mig, ja. Ja. Er der mulighed for, at jeg bare kan tage hele den der række, hele bordet, bare gå ned langs, og så bare lave slide af hand? Der er fin screw you guys. Der er fin mulighed. Vi laver slide af hand på stykke. Ja, fuck. Jeg tror bare, jeg starter med ham her den første, lige her foran. Ja, så venter vi lige med at fortsætte de andre. Ja. Hvis I lige om snart hører en masse larm inden for krogen, så ved I hvorfor. Jeg tror lige, at Elijah går, hun tager dig en lang rød op sådan. Ja. Vil det være, at vi har aftalt ud i skoven? Kan jeg ikke bare få en? Bare en. Nej! Bare en. Nej! Bare en.
Fik en, men det var sådan en sted. Okay, du er nødt til at først at opnære en ja, det er sgu rigtigt nok. Jeg tror lige, jeg har gjort det. Har jeg ikke lavet Slide of Hand? Jo, Slide of Hand en gang. Ja. Jeg skal nok lige til, hvis du fejler. 10. Okay. Hvad finder jeg? Hvis du har tænkt dig at tage dem alle sammen, så venter jeg. Hvad? Hvis du har tænkt dig at tage dem alle sammen, så venter jeg. Nå ja, han skal først lige opdage. Okay, hvad er det, jeg skal slå for at se, om han opdager, så vi opdager? Nå, du holder øje med ham. Jeg vil gerne lige se, om han laver noget dumt. Så skal du lave Slide of Hand med penalty. Nå, shit. Så eller med, det kommer ind på, at du prøver at gemme det, for eksempel. Eller disadvantage. Nå ja. Men jeg prøver ikke at gemme det, tror jeg. Du prøver ikke at gemme det for hende? Nej. Jamen, det er i orden. Er du så disadvantage, eller hvad? Nej, ikke alligevel. Ikke for dig. Så jeg ved, at jeg gør det. Det kommer an på, om du har opdaget det jo. Ja. Og hvad er det, jeg skal slå for at opdage? Det skal du spot. Okay, fint. Hvorfor er det spotter hende? Det står alfabetisk rækkefølge, hvis jeg det. Ja, det er et andet rart. Det eneste, der er ude af rækkefølge, kan persuasion. Busted. 15. Du er så busted. Ikke af personen, der sidder der, men af Alissa. Men noget, jeg nåede at... du har noget at tage. Jeg nåede at tage hans det var en. Da jeg har taget, så kigger jeg sådan rundt omkring, og så får jeg... Er det så der, jeg lige så stille prøver at gå videre til sådan næsten, hvad gør? Ja, nej, det får du ikke lov til. Jeg går hen, tager dig i nakken, okay. Så nej. Det er jo godt det. Så personen, der sad ved siden af, han vender sig lige om. Ej, er det for lykkeligt, hvad der gør med? Hvad er dit tøj, Mike? Shit. Hvis du gerne prøver at stå imod, så må du gerne det. Nej, fuck it, jeg tror bare, jeg larmer sådan. Du bliver nødt til at høre mig på bordet, for at stå på en krus med øl i vandet. Ej, hyggeligt fætter, mand. Tak. Eller jeg kigger bare på det sådan. Nej, fuck det, jeg er ikke. Jamen, jeg tror sådan lidt, at det her, det må være tegn på et eller andet. Så jeg tror da, at jeg vil underholde jer. Hvad siger I til det, folkens, hva? Og så, jeg begynder at danse. Jeg begynder at lave breakdancer. Du bare danse, du står på det bord der. Ja. Du skal ikke tage det af, du står på den anden person lige nu. Det er lige vi slår på. Det er det tætteste, jeg kom på bordet. Der kommer et eller andet. Nej, fuck. Der er masterwork instrument. Nej. Skyld. Submit. Ja, fuckers. Nu rykker jeg. Kom nu. Perform dance check. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Det går rigtig godt. Det er fantastisk. Jeg laver bare the shit. Jeg laver breakdance, og jeg laver windmill. Jeg laver alt sådan noget. The running man op på bordet. Bare ja, fuck ja, bitches. Og der er bare selvtillid alle vejene, og folk de står bare. Det kører bare. Det er fantastisk, det der. Er der mulighed for, at nogen giver penge for undervisning? Eller, for undervisning? Min optræden. Absolut, men det venter lige med, fordi du kun lige startede. Ja. Alissa Solas laver ikke noget som helst, hvis vi lige det med, vi har i gang med det der, for ellers skulle jeg vide med det igen. Hvis der er nogen, der har snart hans, så burde det være rimelig smart at prøve at gøre det nu, mens han er til træet. Nej, fuck det. Det er dig, der er tvivl. Ja. Der er den, der har alle de der mega mærkelige skills, som bare sådan, er gode i de her tilfælde, men jeg gider ikke bruge dem. Ja. Hvis det er jer, der gør det. Men der var ikke noget, du ville lave, eller hvad? Nej, jeg tror bare, at jeg stiller mig over i hjørnet og kigger på det, men var sådan, fuck dig. Det er i orden. Jamen, jeg vil lige prøve lige at ryge her. Det der på profa, der kom tilbage. Men måske der. Jeg står jo sådan set oppe på bordet lige nu. Er det sådan der, hvor jeg skal prøve at lave sådan et backflip, og så skal jeg bare fail totalt og bare faceplant i gulvet? That could be funny. Det kunne være rimelig sjovt. Nej, det tror jeg ikke, jeg kan gøre. Det vil jeg gerne overleve. Er du så dum? Jeg kom lige til at vise noget for tiden. Sorry. Det var patient. Kæmpe bandemur. Skidt. Er det ikke toilet, eller hvad? Jeg har ikke set noget af det også. Det er jo noget, jeg kan se noget. Nå, vi går vel igen. Han viser mig en ro. Ja. Den der kommer kæmpe. Hvor mange skal I være? Bare dig. Mhm. Aha. Lidt i gang. Han viser dig, hey. Jeg får lov at se, hvor han viser mig. Ja,
Så fint. Så siger... Og jeg havde betalt dig. Ja. Persuasion. Med Ej, det er ikke med Bill, han er fuld. Nej, jeg tænkte med bonus, fordi han er fuld. Nej, dog ikke. Damn it. Han trods alt stadig penge, mand. Er der en, der hedder Persuasion, eller er det, hvad hedder det? Ja, Persuasion, det ligger nederst. Fordi der fik du ekstra flimmer, ikke på skimmeren. Det er jo godt. Ellers plejer den at ligge på det diplomacy. Ja. Nå, den skal ikke. Men diplomacy bruger jeg sådan noget andet. Persuasion 17, ja. Jamen, det er helt nemt. Så må vi sjove mig. Jo, tak. Persuasion, han har bare ikke sagt. Hvad siger du? Persuasion, karisma på sædet. Ja. Han ligger sig i sengen. Han ligger sig i sengen, han har det rigtig godt. Han har ikke rigtig nogen sovevand på det. Ser han ud til at sove? Ej, han har ikke sovet i hvert fald. Var det ikke den seng, du lige havde fået? Jo. Ser han ud til at sove, eller ligger han bare? Han er kold. Han er kold. Kan jeg se hans nøglebund? Du kan search for hans nøglebund. Jeg prøver at search for hans nøglebund. Ej, det er en af dem, jeg burde rulle godt i. Ja, du finder hans nøgle på et bund. Ja, jeg vil gerne tage en nøgle, der ligner nøgle til et andet færdelse. Du finder bare bund. Ja, du tager kun en enkelt nøgle. Jeg tager kun en enkelt nøgle. Tak dig! Jamen, det er godt. Hvordan finder du ud af, at det er den rigtige? Jeg tager en, der ligner en af de andre, eller den, han brugte til at låse op, men... Er der ikke sådan en master i, eller? Så kommer du derhen, og så er det ikke den. Ah, oh, fuck. Ja, det gør du bare. Du er blevet lidt drækket over til den arbejde, til du ikke behøver at tjekke for den. Look. Yes. Du skal ikke græde. Åh. Nej. Det er så sørgeligt. Står der rumnummer på den? Nej. Det er bare en masse forskellige... One way shown. I'm gonna check everything. Jeg går ned og får den første dør. Du får den første dør. Det er 20. For at se, om du har ham rigtigt. Det er ordentligt. Ej, jeg tager to ting. Jeg går ind lige at tjekke rummet ud. Der er to senge, og det er de. Men de er til en lille store senge. Super. Det er sådan nogle senge, der er selvfølgelig lige bygget til minotaur størrelse. Mm. Ja, smut ud til alle festlighederne igen, så. Ja, gør du bare. Woohoo! Og du står og fester. Mm-hmm. Der ligger efterhånden en hel del sølv nede ved dine fødder. Oh, yeah. Men du har ikke haft tid til at samle af, du er bare in the zone, du ved. Ja, ja, ja. Jeg er totalt in the moment, ikke? Ja. Nice. Solas har jeg fældet op i hjørnet, fordi han er sådan... meget, og så kigger på, skør, har jeg været. Hvad laver det så? Hun står stadig og nede og siger, at hvis øjnene kunne dræbe, så var han død for fjerde gang eller sådan noget. Ja, okay. Før noget. Jeg sætter mig ned ved bordet et eller andet sted, hvor der er plads mellem to folk. Jeg er sikker på, at du får overbevist for mig, men jeg skal, du har vist i dag i hvert fald. Det er persuasion, hvor du har kørt indtil videre på det. Ja. Giver du nul? Hvem er den børn? Den lige foran mig. Den lige foran dig. Ej, den er nødvendig. Kom her! James, go! Jeg sætter mig ved siden af. Eller sætter mig. Det tror jeg bliver lidt svært at sidde ved siden af, fordi der er fyldt. Ja, jeg bliver nok mast med to personer, eller sidder morgen på skuddet af. Ja. Altså, der får du bare stukket hans krus i hånden. Skjød! Sådan et krus af mig. Hey, fordi jeg har lukket bøn. Ja. Hjælper det måske på det der HP, jeg mistede? Ej, du kommer nok til at miste med det. Åh, oh, ja. Fuck det. Men der kommer en drage ind i livet. Det var nok heller ikke en ekstra skade. Jeg fik bare en lille hudafskrabning. Ja.
Jeg kan se, du har snuppet alle opmærksomheden som sædvanligt. Jeg hører ikke, hvad du siger. Jeg er bare i gang. Jeg har lige sat dig ind til bordet. Ja. Jeg kan se dig. Jeg sidder under manden. Jeg kan også bevæge mig hen, så jeg sidder mellem dem. Ja. Sådan der. Hvordan du ved? Alt. Oh! I didn't know this, thank you. Sure. Ja, men det er noget nyt. Jeg kan faktisk ikke dig med noget nyt på bordet, det er fantastisk. Ja, jeg gik jo rent faktisk tutorialen igennem. Det gjorde jeg ikke. Men det overrasker mig egentlig ikke ret mange, jeg kender. Som min far altid sagde, rigtige mænd tager ikke hjælp, rigtige mænd græder. Nå. Ja. What you do? Du drikker øl. Jeg drikker øl. Du danser. Ja, nej, jeg tror jeg faktisk, at jeg stopper op. Jeg tror, jeg har lagt mærke til pengene, ja, der ligger. Det kan faktisk, det kan faktisk være, at jeg er endnu mere smart af, at jeg laver ligesom et eller andet move, og i movet, der samler jeg pengene op. Det er støvning ved at tjekke. Det er bare lidt 20, ikke også? Bare lidt 20. Bare lidt 20 plus din dæks. Ja. Eller plus minus din dæks, jeg ved ikke, hvor meget dæks for. Jeg havde vist 18 som mit dæks er højt. En modifier på 4. Ja. Jeg vil gerne nu tager vi zone 4. Road. 23. Det lykkes fuldt ud. Godt. Du får samlet 47 sølv. 47 sølv. Ja, de har været godt underholdt. Og de er fulde i forvejen, så det skal ikke så meget til. Ja, jeg får siddet sådan spørge lidt ind til ham, jeg sidder på skødet af, eller dem, jeg sidder imellem, ja, hvem de er, og hvad de laver her, og så videre, hvad de er for et område, hvad man kan finde rundt omkring. Hvad ud af personen til venstre for dig? Han hedder Heinrich. Heinrich! Heinrich, min fræng der! Og han er, hvad det hedder, skovhugger. Han har været i mange, mange år. Og den anden, han hedder Ulrik. Ulrik? Jep. Og han er gartner. Hør, hvad der er i området, og hvad der er sket for nyligt og sådan lidt. Skal jeg lave gartner information check? Du kan lave gartner information check på den her. Oh! I know all the shit. Hvad slår du? 23. Og jeg skal lige have den til at være svindelig godt. In some players' journals. Yep, og det er Kasper Hovedes. Save changes. Udskrevet side af dagbog. Ja, jeg var flink at vise den til ham. Jeg vil sige, at I ikke kan se den, men det er fordi, det er kun ham, der har fundet den. Nå. Jamen, det er ikke, I kan se den. Okay, kan jeg måske sådan, den der dør, der lige bagved mig, kan jeg gå igennem den? Fordi jeg begynder at kede mig og vil gerne kigge lidt rundt. Det kan du sagtens, der er en ægelås. Ja, så vil jeg igennem. Darkness. Der er senge. Der er senge. Der er mange senge. Okay, der er rigtig, rigtig mange senge. Form for sovesal eller hvad? Basically. Er de alle sammen optaget, eller? De er alle sammen fri lige nu. Fri lige nu? Fedt. Jeg venter den første og den bedste, og ligger mig og sover. Så godt. Hvem er det? Det vil jeg, Sjola, så også gøre for det, der er spillet. Præcis. Ja. Jeg vil lige høre, hvem Markus er, inden jeg trækker mig til køjs. Markus? Det er vores borgmester. Jamen, tak for en hyggelig aften. Jamen, det er jo det. Kan være, der er problemer, inden du går. Ja, jeg giver ham et kys på kinden, og så smutter jeg. Og får lige en lag i vores der. Jeg tror, som afsluttende et eller andet halløj, ja, så gør jeg det, at du moonwalker lige ned sådan, til her. Ja. Og så laver jeg sådan, du ved, det der snur rundt, som Michael Jackson han også plejer at gøre. Og så slutter jeg med at tage mig selv i skrædet, ligesom ham. Og så lidt. Og så siger jeg, tak for i aften, mine damer og herrer.
Eller der er nok mest herrer det her sted. Men det har været en fornøjelse at danse for jer, og så hopper jeg af bordet. Og lige fuld flaps af det, og det er kører. Og så, så tror jeg ellers bare, at jeg går i seng. Ja. Du har så ikke fundet en seng endnu, fordi du, du har danset. Af døren, hvor, hvor I går ud. Nej, vi lukker efter os. Men ikke låser, fordi så, det må du skulle selv gøre. Jeg går hen og så prøver at tjekke jeres... Der er unge. Ja, så... Ej, jeg har lukket mig i går. Du har lukket jo nu. Okay, lås lige døren. Hva? Lås lige døren, hvis du kan. Åh, ja. Jeg har lige lagt mig, og så siger I lås døren. Ah, for helvede, nu skal jeg op igen. Og så sluk lyset. Der er et nøglehul, men ingen nøgle. Kan jeg okay. Tag en af de der stofstykker op i nummer og tage en ind i døren. Nu skal jeg lige tjekke nogle af mine skills, fordi hvad kan jeg bruge, hvis jeg skal lukke? Hvis jeg skal låse den uden, uden noget. Hvis du skal låse den uden noget, så har du af inventory. Jeg mener faktisk, at jeg havde... Har du ikke thieves tool? Det mener jeg faktisk, det fik jeg med min backpack. Det er ordentligt. Du kan bruge en thief tool på din sleight of hand, og så forsøge at låse den med den. Ja. Ja. Omvendt pick-duck. Ja, altså det. Så jeg skal lige... Sjovt, så i morgen, der skal jeg låse den op igen. Ja, med thief tool. Det er så... Næste morgen, du kan ikke komme ud. Yeah! Hvor er der? Og hvis det endelig er, han var jo skidefuld, så vi kan altid bare beskylde ham for at have låst. Hvorfor fuck låser du også ikke? Ja. Men ja. Slag det bare. Ej, de her ser, at man ikke kan se alle ordene. Det lykkes lige, men du tager omkring 5 minutter om det. Åh, ja. Det tog en rigtig lang tid. Nå. Han er træt, og har sandsynligvis drukket, og... Og du har fået ridset dit sæt, og du er lidt irriteret over det, og bare ikke i orden med her. Men vi er nok desværre nødt til at stoppe, så vi kan nå over til vores arrangement. Ja, ja. Okay. Yes. Det var alt herfra. Yes. Uh-huh. Tak for jer. Fordi I så med på denne meget korte film. Det bliver længere næste gang. Ja. Ej, skal jeg tage med Griffin med næste gang. Mm. Ja. Okay. Ja.